det bare lige en smut til Aalestrup. Super flot vejr der i dag. Færdig med at lave cykelsti hele vejen fra Sinested til Aalestrup. Det var dejligt. De skolebørn, efter de er fjernet Sinested skole, de røvåler. Se, der er også en af vandene, det er nemlig fint. Også på tide, de kan få den her ud. Den trafik der på den her vej, når de skal køre der, hvad der er, hvor der både morgen og eftermiddag frem og tilbage. Det er jo alt for lang tid op. Så hvis der er nogen fra kommunen, der hører det her, så er de fremsomme, men de er for langsomme. Det er jo nogen forsigtig en, der kører i vejret. Det er også godt nok. Eller er det en at flyve som sindssyg? Nå, jeg skal lige ind her. 2 minutter. Vender straks tilbage.
så er jeg klar igen. Vi ruller. Vi ruller, vi ruller, vi ruller. Hvordan var nu? Det var den der børne, der kunne udsendes. Med bussen, kan I huske den? Det var da Mona, der kørte der. Søde Mona, det er kommunen. Ja, ja. Jo, jo. Kører vi lige op ad Busgade. Jeg skal lige ind i en egen butik på vej hjem også. Der er jo ting, der skal gøres. Sådan er det jo. Det er den gamle togstation. Vi holder lige ud for nu. Men det er jo blevet til en busstation, apropos der kom der. Ej, den Audi der er den. Jeg ved, om han er blevet lige over på den gamle Volvo her. Jeg tvivler. Nå, så er vi klar til at rulle hjem igen, og så gør det helt forkert. Nu er den der stået og kører, det må jeg undskylde. Det der med at pause. Det klokker jeg lidt i en gang imellem. Pis. Så er det pause, og der siger, oha, det er dumt. Nå, nu er alle skolebørn fri fra Ålestrup Realskole. De vælter ud med unge mennesker. De smukke unge mennesker, som de sang. Kim Larsen og Kumpany. Det med undskyld, det der med det kug der i pause. Nu har jeg nok gentaget en forfærdelig masse ting, men det må I lige tage med. Eller også stoppe videoen, det bestemmer I jo. Prøv lige at tænke over, når I ser noget video, og I gider, og I kan lide. Så prøv lige at, hvis I er i YouTube, og I har en YouTube-konto, så gå ind og tryk på synes godt om. Det giver en masse point, når man er YouTube-partner. Det kan man lige så godt. Så får man, kan man risikere at få en lille smule. 5. Jeg tror, det er noget med 0,01 øre, man får per klik. Folk, de giver. Og så hvis I subscriber os,
Så hver gang man laver en video, så får jeg automatisk en mail om, nu er den klovn laver en video igen. Jeg vil lige gå ind og se, hvad det er for noget lort. Det er da snildt, ikke? Så husk det. Det gør mig vældig glad, hvis I lige vil trykke synes godt om, eller like under videoen, og så subscribe, lave abonnement. Det er bare lige at klikke på den røde der ved siden af like, så er det klar. Det er bare lige en fodnote. I hvert fald lige rulle lidt ned. Da, en varme. Men det er godt nok. Men det er varme her sidst på sommeren. I stedet for alt det regn og blæst. Så man skulle ikke klage i regn. Det ville da være uforskamme. Klage over det. Tag et flot ud her med de træer, de planter der for snart mange år siden her langt. Broen over både Variat 13, Aalborg og Viborg, eller ja. Kører vi friløb ned ad bakke til Sivested. Det er dejligt, billigt, spare penge. Er der noget, der er bedre? Især hvis man er for mange af dem i forvejen. Sådan er det. Nå ja, her må vi kun køre 60. Der går nok en, der overholder fartgrænsen. Når du er helt inde og holde, så er det bedre at forstå. Telefon. Det kiver nu til julen fast. Her i august. Så ruller vi ind i den velkendte Simestrup. Skamlig nok, vi lukker skolen og det der. Hafshus med ringe, de gør det over hele landet. Der er nogle byer, hvor de lukker skolerne. De blev fuldstændig, den dør ud totalt, men det er da gået lidt frem med hussalg her i byen, hvis det kunne interessere nogen. De var snart så at sige til salg hver anden, nu har de solgt alt sammen. Så hvis der er nogen, der vil sælge hus i Simmers, så er nu åbenbart, det er begyndt. Salg, det er begyndt igen. Før var vi jo mere eller mindre stavnsbunden. Til de gamle huse, vi bor i. Især de der gamle kasser, som vi selv bor i. Nå, det var da vist her, vi skal ind. Så var vi her sammen igen. Nå, jamen det var det. Husk nu lige det der med at trykke, at I synes godt om videoen. Og subscribe. Det vil gøre mig vældig glad. Tak for denne gang. Hej.